Jeg er kommet her til Aarhus i dag for at snakke med dig, Anne, omkring bygherreansvaret i forhold til almene bygherrer. Vil du lige kort fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Anne Guldhammer, og jeg har en baggrund som bygningskonstruktør og byggeøkonom. Og jeg har arbejdet med store og såvel som små byggerier og almene byggerier, men også andre offentlige byggerier. Hvorfor skal almene bygherrer forholde sig til arbejdsmiljø på byggepladsen og i forhold til driften, hvis du sådan skal sige det med dine egne ord? Jamen det skal man som bygherre først og fremmest for at passe på de mennesker, der arbejder. Både på byggepladsen, men også for de mennesker, der skal drifte byggerierne efterfølgende. Så det er jo den allervigtigste del. Og så det næste er jo også, det er, at hvis man ikke tænker over det her, så kommer der et enormt ressourcespil i forhold til forhold, man ikke havde tænkt over, som jo koster rigtig mange, både tid og penge i udførelsesfasen og i driftperioden. Så derfor er det enormt vigtigt også, at hvis man tænker bæredygtigt, at man tænker over en bæredygtig måde og logistisk måde at håndtere både byggepladsen og driften. Kan du komme med nogle eksempler på, hvad det er, der kan komme bag på en bygherre? Ja, altså nogle af de ting, der kan komme bag på, det er typisk ude på byggepladsen, så er det byggelogistikken, som kan drille, hvor man har nogle arbejdsmiljøkrav, som kan gå i vejen for, at den tidsplanlægning, man havde lagt ind, ikke kan lade sig gøre. Så er der typisk nogle forhold i driften, at adgangsforhold og de her forhold, det kunne også være adgang til ting, der skal driftes på årlig basis, at man ikke har kortlagt, hvor disse er og hvordan man kommer til dem.